Wow! Det er egentlig glad for, at give en klassekammerat det første kram. Det er da godt nok. Hun er glad for det, ikke? Det var jo sådan lidt småkavet på sådan et hej, hej, ja, hej. Jamen sådan er det jo. Det kunne lige skal vende til. Og jeg er sådan lidt... Jeg synes, nogle af de mennesker der, dem gav jeg rigtig hård hånd ved sådan. Goddag, tak. Sådan giver man et håndtryk, det er fast og, det er fast og stabilt. Det er nogle af de der små, nogle som også, de små børn, der skal give. Ja. Jeg gror også lidt ned af. Det er jo det, der sker. Jeg kan ikke lade være med at skylde mere nu. Så langt det er. Jeg kan ikke lade være med at skylde mere nu.
Ja. Hvad er det for en bil? Det er der chauffør? Det er post. Det har jeg fået at vide, ja. Jeg kan også køre en. Jamen, er vi klar? Ja, ja. Ej, den er godt nok sej. Vi, altså, vi kan godt begynde at køre der. Er det okay? Ja. Prøv at tjekke den der. Filmer du? Ja. Det er der bordtennis, det er der ikke bare til. Ja? Det kan ske. Nå, ja, du har. Nå,
Det er bedst med en kop. Ja, det gør det altså. Det er der bestilt de der pandekager der. Så skal du også have nogle. Pandekager med nudler. Nu skal du bare æde. Nu skal du bare gå til vaflen der. Ja. Så kommer jeg til at tage 10. Hvis du kaster det i orden. Det gør jeg. Du tager bare. Også kagen. Det tager 10 stykker, det er også i orden. Det tager bare. Det gør jeg. Det gør jeg. Ja. Når du er der, der går jeg bare på jord. Det er ånden, det er ånden. Nej.